Det er vildt, det her! Hvad for helvede, tager noget? Det er rart at køre ordentligt, altså. Hold nu kæft, så. Hvad er jeg? Hold nu din fede kæft, så. Du kan ikke køre den her tilstand. Kør lige ind til siden. På, homie, jeg styrer på det. Ej, men seriøst, kør lige ind til siden. Hvorfor? Fordi du kan ikke køre den her tilstand. Fuck dig, din så. Kør lige ind til siden. Hvorfor, din fede så? Er du en kylling, eller hvad? Får du koldfødder? Jeg har det dårligt. Du får kraftedeme altid koldfødder, mand. Jeg har det fucking mega svans, mand. Det går galt, du kan ikke køre den her tilstand. Nej, jo, jeg kan. Fino Bambino. Har du problemer? Jeg hedder ikke Nemo og tager ikke noget kemo. Men kører i en limo og sniffer lidt limo. Problemer.